Hey. det bedste hævn i en samtale er at give den anden ret, forstår du? Det vil sige, at hvis en siger, fuck du er dum og latterlig, du har ikke noget liv, så bare sige, ja, jeg er dum og latterlig og har ikke noget liv, forstår mig? Fordi jeg altid giver dem rar. Shop, du er så og end det du har. Whoop, whoop, swag, bitch, ja, du har fag. Jeg har lige fået en venanmodning af din mor, din far. Du er ud til højpæk i bak og alle de andre. Nøj med bakken, bitch, det er der, du kan fange mig. Men jeg løber fucking stærk, fordi jeg fucks med geopard. Gjør dig altid ret, selvom du ikke er min partner. Yeah, den bedste hævn er at give den anden ret. Download the mixtape, Facebook, Charles mixtape.